Vi skal i dag lave rullepølse. Og vi skal lave den sous vide. Eller det vil sige, at vi skal faktisk ikke lave den i dag. Fordi lige præcis en rullepølse, det er så noget, der tager en lille smule tid at lave. Det er ikke sådan forfærdeligt meget. Men en lille smule, fordi du skal lige salte dit slag. I dag skal vi lave en lammerullepølse, men jeg har faktisk lavet en normal sådan svinerullepølse, som vi også skal lige kigge på bagefter, når vi er færdige. Og så sammenligner vi de to her. Men de er begge to lavet med sous vide. Og tanken er, at vi egentlig kan tilberede det her sådan helt ganske sådan stille og roligt, uden at der bliver, hvad hedder det, sådan overkogt og kogt alt smagen ud. Det er jo det gode sous vide, at det holder faktisk smagen ind i posen, så du, det er ikke så, at du afgiver en masse smag til noget kogevand. Så det er jo en lille fordel. Og tanken er jo også her, at vi er lige rundt om hjørnet i forhold til påske. Og der vil mange jo gerne have lammerullepølse. Vi skal bruge et slag. På grisen er det jo ligesom det der, man laver stikflæsk ud af. Fjerner skinnen fra. Du har ikke rigtig noget skind på samme måde på et lam. Men du tager jo stadigvæk den her del hernede. Og den er jo faktisk allerede smørret, så den skal jeg lige have smørret op. Og det vi så har skal klare på første dagen, det er, at vi skal have den saltet. Og så lige forkrydre den en lille smule. Og jeg har jo lammeslaget her. Og det ser sådan her ud. Så kan man vælge, om man, hvis man gerne vil have en lidt større rullepølse, så kan man rulle det på den her led. Eller man kan dele den i halv, og så rulle den sammen på den her led. Min tanke var, at vi i dag ruller det sådan her. Fordi så passer det lige lidt bedre til et stykke rugbrød. Men vi skal have givet det her lammeslag, det skal have i alt 2-3 spiseskefulde salt og cirka halvdelen sukker. Og det er, jeg har egentlig bare taget det sukker, det her rækkefølgen, den er sådan lidt ligegyldig. Men cirka en god spiseskefuld. Du skal også have lidt udenpå. Det får det bagefter. Og det er bare helt almindelig kogesalt. Så mange gange så bruger du nitritsalt sammen med det her. Det gør jo, at når du springer den og koger det, så holder det bedre farven. Men det her, det er altså bare helt almindelig kogesalt, det jeg bruger her. Og når du ikke tilbereder ved så høj varme, så har du bedre mulighed for at holde på noget af, hvad hedder det, af farven i kødet. Jeg tager cirka sådan en lille teskefuld fennikelfrø. For nu tilføjer vi de her lækre krydderier, som vi vil gerne til. To nelliker, tager vi lige dem sidste fire ud. Det er ikke fordi, det smager helt vildt meget, men jeg synes, som koriander, det har sådan en lille let parfume, passer godt til. Så det er jo ikke alle hånde. Det er det, man kalder jamaica-peber. Så det hedder jamaica-peber. Men alle hånde er også til jul. Hvis du ikke lige kender smagen, så er det det, der gør, at man putter nogle gange alle hånde i det, man kalder sådan en julemedister, for eksempel. Nu tager jeg først lige det, knuser det. Så godt med krydderi. Lidt hvid peber. Det er for mig smagen af rullepølse. Lidt sort peber. Og så skal det også bare knuses. Og forskellen for mig på en lammerullepølse og, hvad skal man sige, en normal svinerullepølse er, at jeg vil nok ikke komme fennikel, eller jeg vil heller ikke komme med koriander i en normal rullepølse. Der skal bare være masser af peber og løg, og så lidt nælke, lidt af alle hånden, og så rulle den med det. På en måde en lammerullepølse, der skal jeg også have en masse fint hakket persille, og en lille smule af sådan en fint hakket hvidløg i. Og så kommer det til at smage himmelsk. Men jeg ruller den bare stramt. Sådan. Det passer sjovt nok lige til et fad. Sådan her. Kommer lige lidt salt og lidt. Det var så sukker. Salt og sukker på. Mere salt, man forstår sådan en lille en. Noget film. Kør over. Og så det her. Det skal bare på køl i 1-3 døgn. Så skal det vakuumpakkes, sous-vides og i pres. Men det kommer vi tilbage til. Så i første omgang, i hvert fald på køl med den her. Så ses vi senere. Og nu er vi klar faktisk til den store rullepølsemission. Og vi har jo lammeslaget, som vi saltede i går. Det skal vi lige have krydret og givet godt med persille, godt med hvidløg, sennepskorn. Og så bare lidt af de krydderier, bare lige for at toppe den op. Den krydring, vi gav i går, snører vi det, pakker vi det, så sætter vi til at sous vide. Og det skal sous vide i, jeg vil sige,
8 timer ved 70 grader. Og når det så er færdigt, så tager jeg posen op, og så lægger jeg den i pres. Og det kommer I ikke til at se, for jeg kan lige sige med det samme, at når vi der er gået 8 timer, så er det børnetid herhjemme. Og de er nok ikke så klar på hele den her ting. Vi starter med at tage vores persille. Det er skyllet. Og godt med hvidløg. Hak det fint. Jeg plukker lige de værste stilke af. Husk, jeg gemmer dem faktisk her, fordi jeg plejer at bruge dem til fong og alt muligt andet. Og I kan jo faktisk også komme en lille smule i posen. Sådan er det bare. Jeg tager lige over. Så der mange siger, vil det ikke være nemmere at gøre i mini-hakker? Og til det vil jeg sige, jo. Nu begynder det at ligne noget. Så tager vi... Altså det her, det er jo monsterfed, så det svarer nok til 2 normale. Så det her svarer nok til nærmest et helt hvidløg. Skærer lige bunden af. Så skulle det være rimelig nemt at pille. Og så skærer vi dem lige ud i lidt mindre stykker. Og så skal vi hakke det hele sammen. Og så har vi den samme. Der er lige lidt peber og lidt allehånde og lidt koriander og en enkelt nælke. Og det er både hvidt og sort peber. Tag lidt tid. Giver også gode mutter. Sådan der. Og når vi kigger på lammet her, så kan man se, at det ligesom har ændret farve. Det har faktisk også smidt en lille smule væske. Det er ikke så forfærdeligt meget. Jeg har jo allerede det her dejlige krydderi fra i går. Tag lige og dupper det lidt tørt. Sådan. Jeg vil egentlig ikke fjerne sådan, hvad skal man sige, særlig meget af krydderierne, fordi dem har vi jo endnu. Men vi kan lige tage nogle af de her sennepskorn. Med en lille lag her i. Så tager vi vores krydderier, bare for at være sikker. Altså, der skal være lidt bid i sådan en rullepølse her. Altså, er det ikke sjovt. Og så slutter vi af med godt med persille. Få det fordelt fint ud over. Få det hele med. I hvert fald så meget som muligt. Så sørger for, at alle de her flapper, de sidder ind, som man siger. Og så skal den ellers bare rulle. Sådan der. Så skal der bindes. Og jeg starter med at lave en løkke. Og så kører jeg snoren igennem løkken. Fordi så har vi sådan en galgeagtig ting. Så sætter vi den ned her. Og så skal den helt slut lige præcis. Der. Så tager du fingeren her og holder den. Kører rundt. Gør det igen. Og så skal du bare stramme til godt hver gang. Det gør lidt ondt i fingrene, men det er den eneste måde, man bliver sådan rigtig sej. Du bliver ikke sej. Men det skal strammes godt op. Og nu skal jeg lige vise et trick. Når man så skal, hvad skal man sige, slutte den af, så laver du en løkke, drejer et par gange rundt og kører den rundt om. Lige vise det igen. Holder den stram, så kører rundt et par gange, så binder du faktisk en knude. Og hvis du er i tvivl om, hvad det er, så skal du lære at begynde at flue. Så er det det, man kalder en whip finish. Det vi så skal nu, vi skal have den pakket. Tag min pose. En med dyret. Det her den er pose, der hedder størrelse medium, og jeg skal lige finde noget. Og jeg har lige lidt krydderurter fra haven. Der er lige et par lav op af bladet. Der er en stengel rosmarin. Lidt bronzefennikel. Og så tager vi lige nogle af de her persillestilke, der ligger i. Så lukker vi egentlig bare til. Bare for at sikre. Så tager du din vakuumpakker.
Så er den pakket. Og det I så gør, vi lægger den i vandbadet. Lægger låg på. Finder en rigtig temperatur. Starter. Så kører den automatisk op på 70 grader her. Og så slukker jeg den om 8 timer. Lægger i pres. Venter et døgn. Og så har jeg rullepølse. Ses om 8 timer. Og nu er vi så kommet til det punkt, heldigvis efterhånden vil jeg sige, hvor vi er færdige med vores rullepølser. Og jeg har faktisk ikke lavet så meget jo. Vi startede med salte, så pakkede vi krydderet, stak de så vidt, og så lagde jeg det i min meget intermistiske rullepølsepres her. Fordi jeg endte jo i den situation, hvor jeg overhovedet ikke kunne finde den rullepølsepres, jeg har. Så jeg tænkte, hvad har vi i stedet for? Så jeg har lavet her... Her har vi nogle granitskærver til at veje ned med. Det er dem, jeg bruger tilbage med. En støbejernsgryde, hvor den lige passede ned i. Og så kunne jeg så holde det hele nede. Så jeg har en let presset lammerullepølse her. Vi har så her, der er så griseversionen, lammeversionen. Og nu skal vi så kigge på den. Og det er jo også spændende for mig, fordi når man har sådan noget her, som man har brugt forholdsvis lang tid på, så skal man jo lige, kan man kun gå og håbe på, at det hele det bliver, som man gerne vil have det. Men jeg synes i hvert fald, at vores rullepølse ser helt rigtig ud. Den har den her dejlige lugt af hvidløg. Husk, du skal genbruge de her poser. Vi kan lige tage griseversionen ud også. Og den havde jeg jo faktisk også lavet til video, men så viste det sig, at lyden var både dårlig og alt muligt. Ligesom der også er på mellemdelen af rullepølsen. Den ligger vi her. Reelt set, fremgangsmåden er præcis den samme. Og hvad skal vi starte med? Hvad skal vi starte med? Så er det lige med at kigge ind i grisepjok. Forhåbentligvis så finder jeg... Nej, vi gør noget andet. Og vi skærer bare over i midten. Og der kommer selvfølgelig opskrifter på begge to. Og man kan se, at den har en lille smule farve, men den er lidt grå. Men det er fordi, jeg ikke har brugt nitritsalt jo. Og så kigger vi på lammeversionen her. Se, hvis du spørger mig, så bliver det ikke meget bedre end det her. Og den holder fint sammen, og man kan bare duft. Den har bare den der karakteristiske duft af... Ja, faktisk bare, når det kommer et stykke, så har det bare en duft af rullepølse. Og jeg tænker lige, vi skærer et par stykker her, fordi så laver vi lige en mad. Sådan. Samme om bagen kan jeg lige skære et par skiver løg. Du skal have rå løg på. Lidt smør. På med rullepølsen. Vi lægger den lige sådan her, for så ser det pænere ud. Det er sådan noget bajer at sende op det her. Jeg elsker det. Det er heller ikke så stærkt, men det har den der sådan lidt sur sød. Og så godt med løg på. Jeg ved, der er nogen, der er glade for at putte sky på, men det er ikke mig. Og så lige en lille smule persille på, som vi kom på. Eller som vi kom indeni. Se det her. Det er rullepølsesmør. Velbekomme.